Lidt varm mælk. Lidt rødbedesaft. Lidt champignonsaft. Og lidt chili på pulver. Så blander det sammen med. Så det. Klar til drikken. Værsgo, Dennis. Du skal have hans hoved med spade. Drej op. Det går lidt tættere på. Tættere på. Vi skal... Jeg havde lovet Dennis, at hvis han drak den klammeste drink, jeg kunne finde på at lave, så vil jeg drikke 8 æggeblommer. Der er 2 æggeblommer i hver af dem her, så vi hiver lige 2 af dem fra. Så det her det er det, jeg skal have indenbords. Så det her det er det, jeg skal drikke. Så de 2 sidst. Det her, det er så flot. Jeg er heldig mongolier. Nu vil Jonas han gøre forsøget på at drikke noget, der var endnu klammere end det Dennis han drak. Nu til Marks tur, og vi laver en klam lille drink med lidt fiskefoder. Det stinker. Mark, det bliver lækkert. Lidt champignon væske, ligesom i Dennis'. Altid lækkert. Det lugter dårligt. Det kan vi strikke. Og så lidt yoghurt. Ja, det er for gammelt. Lidt for gammel yoghurt. Det drypper. Nu er det Marks tur, nu må vi se hvordan det går. Han drikker